den! Hvorfor kigger du på min kode? Det gjorde jeg ikke. Gjorde du godt, jeg så det selv. Jeg kiggede ikke på noget. Hvad laver du? Jeg skulle Skal jeg med hos politiet? Nej, men jeg har ikke prøvet sådan noget Du derfor. har lige overskrevet udskrevne regel. Nej, men jeg skulle rigtig spørge dig om noget. Hey, Nej. hey, jo, du har faktisk overtrådt den udskrevne regel. Nej. Den udskrevne regel hedder, at man ikke må overtræde diskretslinjen, som står lige her. Ja. Så du skal stå og vente her, til han er færdig. Okay, undskyld boss, undskyld. Gå ikke med dig. Kom med.